up the bass. Goddag, det er Boss her på Hossen Boss kanalen, som jeg godt ved har været under, hvor vi har været sådan lidt inaktive i et stykke tid, men det håber jeg, det kommer til at der kan gøres en ende på det. Men i den her video, der vil jeg så fortælle om mit gaming setup, som jeg rent faktisk længe har ville lave. Lad os bare begynde. Det som I ser her, det er min skærm, min lille skærm, hvis man kan kalde det, hvilket det egentlig også er. Det er en Asus skærm, jeg ved sådan set ikke så meget om den. Det er ikke en så høj resolution. Jeg fik den i julegave en gang for meget lang tid siden. I bund og grund, så ved jeg ikke så meget om den. Min næste skærm, det er en Dell-skærm. Den har en okay høj resolution. Det er sådan set den mest almindelige resolution. Det er 1920 x 1080p, så det er en fuld HD skærm. Og det er kåret som en af de bedste skærme i år 2011, faktisk den bedste. Og så var den heller ikke så dyr egentlig. Den kostede kun 1.600 kroner, hvilket er ikke så meget i forhold til de andre skærme, man kan få som når man er PC-gamer. Så ja, det er en fantastisk skærm, og jeg har ikke fortrudt, at jeg har købt den. Så den er bare helt fin. Den næste objekt, som vi får se her, det er en DVI Switch. Den har to knapper. Når jeg trykker på den ene, som er den, som er trykket ned, så er jeg på min PC-skærm, og hvis jeg trykker på toeren, så kommer jeg over til min PS4-skærm. Så på den måde så kan jeg bruge min PC-skærm til både at kunne se PC-skærm og min PS4-skærm. Så det er meget praktisk at have den, fordi jeg vidste ikke, hvad jeg ellers skulle gøre, så det er dejligt at have sådan en. Det næste, jeg vil fortælle om, det er mit tastatur, hvilket er et Razer Black Widow Ultimate Edition. Jeg ville gerne have haft Stealth Edition, men det er fint, det almindeligt, det er også helt fint. Det er et rigtig godt tastatur. Seriøst, det er et af de bedste, det er det bedste, tastatur, som jeg har brugt hele mit liv. Det er så også i den høje ende af prisen med 1.000 kroner, men det er bare kvalitet også. Det er et mekanisk tastatur, hvilket vil sige, at den reagerer meget hurtigere, når du skriver. Så når man hører det sådan første klik, så betyder det, at den har registreret, hvad du har skrevet. Prøv lige at høre det her klik. Er det ikke fantastisk? Det her, det er så den håndstøt, hvilket jeg godt kan lide, når jeg gamer, så have sådan den kan støtte med sin hånd. En af de ulemper, der er ved det her tastatur, det er, at der er ikke sådan nogen håndstøtte, hvilket der er ved mange tastaturer, så derfor der har jeg brugt det her, hvilket ja, er en af ulemperne, men udover det, fantastisk tastatur. Min mus, det er en Razer Mamba 2013 versionen, nej 2012 version, undskyld. Det er en helt fantastisk mus, men igen, den høje ende af prisen, når man leder efter mus, ved 1.000 kroner igen. Men altså, du får til gengæld også en lækker mus ud af det. Den ligger så godt i hånden, også når man, som jeg godt kan lide, at have store mus, som der kan ligge godt i hånden. Så det er en rigtig god mus. I hvert fald til first person shooters. Hvis man er sådan en, der mere spiller MMO og har brug for flere genveje, så er det måske Razer Nagaen, man skal gå efter. Den musemod, jeg spiller med, det er også Razer. Og den håndstøtte, som jeg havde ved mit tastatur, den kom faktisk også fra den her musemod. Og den koster 150 kroner. Man kan godt sige, det er lidt meget betalt for en musemod, men hey, den skulle matche til resten af min Razer stuff. Mit headset er, som jeg vil fortælle om nu, og også et Razer. Det er et Razer Chimera 5,1. Det er et trådløst headset faktisk, hvilket der ikke er så mange headset, der er. Og det er heller ikke Turtle Beach, som mange de har. Men det er et rigtig godt headset. Det er mega praktisk det der med, at det er trådløst. Du kan gå, du er mere sådan fri fra din computer, sådan at du ikke er bundet dertil. Men også, det er en sindssygt god lydkvalitet, og det er bare så godt. Der er så en ulempe, og det er, at der er batteri på, når det er trådløst. Så det kan godt løbe tør for strøm, potentielt. Men ellers, rigtig godt headset. Nu kommer vi så til The Beast. Min gaming computer, som jeg helt selv har bygget for omkring 10.000. Der er en Intel Core i5 processor i, hvilket er en 3570K, hvilket vil sige, at den kan blive overclocked, hvilket den også er. Og det er en AVI 7850 grafikkort der er i, og det er det overclocked version. Og så er der også en 700 watt Corsair Gaming strømforsyning i. Kabinettet er et Antec 1200, hvilket er et af de bedste gaming kabinetter, som du nok vil finde, men det er så også et af den dyre ende, men rigtig flot kabinet, især hvis du er til det der bling bling noget. Det er 8 GB G.Skill Ripjaws RAM der i, hvilket er, som de professionelle de siger, fordi
at de er rigtig gode til overclockning. Og så er der også en masse blæser i, som jeg har købt ved siden af, og også en masse lys. Og så er der også en fan controller i, hvilket jeg er rimelig sikker på er et andet tech, ligesom mit kabinet også er. Hvilket var rimelig billigt. Det koster kun 150 kroner. Det her er min Xbox 360, hvilket er den sorte version, hvor der er 250 GB i. Og nu kommer guldklumpen, min baby, min yndlings PlayStation 4 i min samling. Den har jeg lige fået, den er jeg så glad for. Den er så meget bedre end forrige gen, hvis man kan sige det sådan. Hvilket vil sige Xbox 360 og PS3. PlayStation 4. Det sidste ting, som man vil have i gaming setup, det er en subwoofer. I hvert fald hvis man er sådan til høj bass, som jeg nok er. Tak fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, eventuelt giv den et like og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Jeg var lidt nervøs i den her video, i det at det var en af mine første vlogs, men håber I kunne lide den.